Hør her. Ja, du er ingenting. Dine farlige tekster vil ikke imponere mig, og din farlige stil er ikke noget, der klæder dig. T'en sko, man kan se på den måde, du bevæger dig på. Du er ikke farlig blod, hør hvad sker der, hvad sker der? Det er bare pinligt, tag mikrofonen fra dig, så er det også urimeligt. Du får en MC som mig til at grine lidt, for jeg får et ansigt som dit til at blive helt vildt. Når jeg siger til dig, du vil ikke se mig blive heftig. Jeg er for langt foran som en PST. Skubber min disk ind i dit hoved, venlig. Du er ikke klar på den krig. Stanley Most, den er langt fra umenneskelig. For jeg tænker som et menneske gør, når et menneske tænker bedst. Ja, du kan selv se, jeg er is og fremprovokerer ingenting. Men vil en mand prøve mig, så er det bang, ding. Eller også er det ring, ring. Til nogle folk, der har ding, ding. Men hør, jeg vil gerne undgå den slags. Lad være at skrive dumme ting til min indbakke. For jeg kan vende rundt på et split sekunder, så det er ikke sundt for dig. Nej, det er ikke engang spark i dit hoved, det skal dit liv være langt eller hårdt? Vil du gerne mødes med mig, bare sige hvorhen og hvordan og hvor? No, der går Stanley. Jeg kan læse dine læber. Jeg smiler til alle på mit vort, men mindre de vil nok til det ud med dig. Jeg har spillet i min hånd Nintendo. Jeg er ikke ved siden af mig selv som min genbo. Penge cirkulerer, alting skifter tempo. Før i tiden fik de min hjerne til at gå ned lidt ligesom limbo. Men jeg elsker musikken for meget, har ikke mistet min tiltro. Så tig stille nu. Jeg var stadig på mit ting, om der så ikke var andre der deltog. Fordi jeg kommer fra det til grin. Før du har hørt sådan sikkert ud og komme. Telefonen ringer, men jeg gider ikke svare. Damn. Nej. Jeg tror jeg er for langt væk til at komme tilbage på samme bane som jeg var engang. Fordi jeg har forandret mig taktisk. Siden jeg var 14 har jeg lavet musik. Det er derfor det ikke engang er så underligt at jeg er så god som jeg er. Så god som jeg er, så god som jeg er. Jeg gjorde det grundigt, sender ikke et ondt blik til nogen, fordi jeg er ikke misundelig. Originalitet uforglemmelig, kreativitet helt uendelig. Så brug din fantasi og gør hvad du selv vil. Før din dag de lad være at spille stenhård ligesom Bill. Tag mig ud, du må være med.